Hej alle sammen, velkommen til min kanal. Hvis du er ny her, så mit navn det er Emmy, men her på YouTube går jeg under navnet Trendnik. Og i dag skal vi spille Royal High igen, igen, igen. Det er tredje gang, vi spiller det. Og min første video med det, det var med Beduna. Jeg anede overhovedet ikke, hvad vi lavede. Anden video, der havde jeg spillet det lidt og viste jer, hvordan man nemmest fik diamanter. Og i dag, der skal vi bruge nogle af de her diamanter, fordi det er lidt pinligt, ikke venner? Men prøv lige at se, hvor mange diamanter jeg egentlig har. Og vi skal simpelthen shoppe for dem i dag, men jeg har faktisk ikke helt nok til det sæt, jeg gerne vil have. Jeg tror, at det sæt, jeg vil have, det er det dyreste, der er i hele spillet. Hvis vi går ind i, det var overhovedet ikke dress up, vi skal ind i shopping. Fordi jeg har jo ikke købt det endnu. Det er det her, der hedder Dear Dolly. Prøv lige at se. Det er ikke så galt. 25, 50, 20, 12, 8 og 5. Og egentlig så mit mål, det var bare at få de her tre. Men de tre i sig selv, det er 50, det er 75, det er 95. Og vi er lige ved at være der, så jeg tænker, at mit mål i dag er, at vi skal have 95.000 diamanter. Altså ikke bare 95, men 95.000 diamanter. Fordi så kan vi få de her tre, og så alt afhængig af, hvor lang tid det tager, kan vi jo spare op til at få noget af det andet her. Jeg vil ønske, man kunne prøve det på, fordi jeg ved ikke, hvordan den her sidder på. Altså, hvor pænt den er. Den sidder nok om bagved, tror jeg, men hvor pænt den er, ved jeg ikke. Min første tanke var, at den sad i håret, men det gør den der jo. Så nu må vi se. Ui, en prins. Hej. Men vi skal altså have samlet nogle diamanter. Klokken, den er midt om natten, så det er et godt tidspunkt at samle diamanter. Jeg får ret mange diamanter, fordi hvis I så min video om, hvordan man fik mange diamanter, så har jeg altså købt sådan, så at jeg får 6 gange så mange diamanter, som man gør, når man starter. Og ellers så havde det taget mig så lang tid at nå hertil. Men lad os lige flyve bare en lille smule hurtigere. Jeg tænker, jeg også i dag vil vise jer, hvor jeg finder alle mine diamanter henne. Jeg ved jo ikke, hvor alle sammen er, men jeg tror, jeg har fundet nogen, som nogen ikke sådan helt ved, hvor er henne. Så nu må vi se. Der er fx en masse heroppe, men de her heroppe, de giver faktisk ikke så meget. Prøv at se, hvad jeg har fundet herinde. Ja, hvordan kommer man så herind, spørger I måske. Men maser sig igennem, og så lige pludselig, så er man altså herinde. Hvordan det virker, det ved jeg ikke, men så maser man sig lige igennem. Kom så. Nogle gange er det lidt svært, men sådan. Så, vi kommer igennem igen. Hen i den anden side herhen, der er der også nogen, men det er ikke lige så mange. Så jeg gider ikke rigtig bruge tid på at tage derind, fordi der er sådan tre af de her. For mig der er det 6, 12, 18 diamanter. Det er alligevel en del, men har man ikke købt det her, så er det nærmest ingenting. Jeg kan se, der er en, der har taget diamanten der, men de har ikke taget den her. Så den tager vi. Der er også nogen her. Dem her viste jeg i sidste episode. Jeg kan faktisk ikke huske. Hov, vi skal ikke udenfor. Men der er en lige her. Jeg kan faktisk ikke huske i sidste episode, om jeg viste dem, der var inde i klasselokalerne. Nogle gange er der også en gul heroppe. Der er også en her. Den er bare ikke gul. Den gule giver lidt mere. Jeg får vist 40 for den. Lad os lige. Okay, nogle gange når man flyver lidt hurtigt, så er det faktisk svært at finde ud af, om man rammer dem. Men der er her, her, og så skal man altså lige fortsætte. Så er der en til. Og så går vi herhen. Og så er der også her. Og prøv at se, nu bukkede vi os herned. Det sker nogle gange. Ja. Lad os lige se, om jeg kan finde rundt igen. Hallo? Godt spørgsmål. Her har jeg ikke prøvet at være før, vil jeg så sige. Jeg har prøvet at bokke mig andre steder hen. Lad os lige se. Kan vi finde ud et eller andet sted? Åh, vi bokkede faktisk bare ovenpå. Okay. Sådan der. Man kan bokke sig ned under i stedet for ovenpå, og så kommer man faktisk ned i. Er vi dernede? Nej. Nogle gange. Whoop, sådan. Så er vi hernede. Og herinde er der altså også mange, mange diamanter. Whoop, jeg skal ikke bokke mig ud igen. Pas lige på. Så vi tager lige her. Og her, hvis man tager herind uden at bokse herind, så er der en masse, masse lys. Og så kan det godt være lidt svært at se, hvor alle diamanterne er henne. Der er også en hernede i vandet, men den tror jeg tog ved en fejl, da jeg ligesom røg herned. Måden man finder herind normalt, wow, hallo spil. Det er, at man, nu skal, jeg skal nok vise jer det, jeg vil bare lige have de diamanter, jeg elsker diamanter. Så, her der er svømmebassinet. Prøv lige at se. Nu kom den gule her, vi gerne vil have. Bum. Her er der svømmebassinet.
jeg synes, jeg hakker lidt. Jeg tror, der er rigtig mange logget ind lige nu måske. Men her har vi bassinet, som jeg har sagt for tredje gang. Så er der et vandfald her. Så kan man flyve herind. Whoop. Og så er der sådan en lille plump-up her, som jeg kalder den, fordi det ligner den fra Sims. Den kan man gå igennem. Og prøv lige at se. Så er det altså svært at se, hvad der er diamanter, og hvad der ikke er diamanter. Men bokker man sig ind, så er det altså nemt nok at se, hvad der er hvor. Jeg plejer også altid i det her, når jeg er derinde, så kan jeg lige så godt tage de tre, der ligger hernede. Selvom de ikke giver så meget. Jeg plejer faktisk at flyve, fordi det går meget hurtigt ind at svømme. Men jeg føler, at serveren lagger en lille smule. Så det er lidt svært nogle gange at styre. Nu kom den her diamant der igen. Men jeg har faktisk, der er faktisk et sted. Først og fremmest så kan vi lige gå herind. Der er rigtig mange. Der er hele vejen rundt heroppe. Og hvis man kigger ovenpå, så er der faktisk også heroppe et af diamanter. Men der er også hernede. Prøv lige at se. Og så kan man bare lige rundt her i svinget. Så kan man lige tage alle sammen. Og så er der også en inde i midten. Kom. Sådan der. Og så kan man altså tage de diamanter, der er rundt her. Men nok om det. Det her, det er kedelige diamanter. Nu skal I bare se løjer. Det her, det virker nogle gange. Og nogle gange, så virker det overhovedet ikke. Men prøv lige at se. Jeg var herinde og skulle male et maleri på et tidspunkt. Og så fik jeg sådan lige kigget ud af vinduet og tænkt, der er godt nok mange diamanter derude. Og så fik jeg sådan lige kigget ud af vinduet, og så der er også en diamant. Og det er en grøn en. Jeg rigtig godt lide de grønne, fordi de er rigtig gode. Og der er også en grøn deroppe. Og så var jeg sådan gavid, om jeg kan komme derud. Så måden jeg faktisk kommer derud på, jeg ved ikke, om der er en nemmere måde. Der jeg sætter den op på højeste, så zoomer jeg helt ind. Og så, ja, nogle gange så går det faktisk ikke så nemt. Nogle gange så skal jeg stå sådan en rigtig lang tid. Den her gang er det ret nemt. Hvorfor er det så nemt for mig? Måske er det, fordi serveren er så lagget lige nu, at jeg bare ryger direkte igennem. Men normalt skal jeg stå sådan virkelig længe for at prøve at komme igennem det der vindue. Men prøv lige at se, 120 for de røde. Første gang jeg fik dem, jeg var sådan helt, oh, what? Jeg plejer også at tage alle dem her, der er faktisk nogen lidt højere oppe. Den der for eksempel, den er meget svær at se, fordi den er sort. Jeg tror, jeg fik den anden. Der er sådan en mørke lille også, den er altså også virkelig svær at se. Jeg giver ikke så mange, altså det normale diamanter, de giver alle sammen 6, det vil sige normalt giver de kun 1. Men dem tager jeg altså også, og så tager jeg selvfølgelig den der. Og så tager jeg selvfølgelig også den, der er hernede. Så må vi se, om jeg kan komme lige så nemt ind igen, som jeg åbenbart kunne lige før. Så lad os prøve at se. Nej, prøv at se. Okay, nu kan jeg vise jer, hvordan jeg normalt vil gøre. Så vi sætter den op på fuld speed. Og så sådan, ikke? Altså, og den her gang gik det faktisk igen mega hurtigt. Jeg har også prøvet en enkelt gang, hvor jeg bare kunne flyve hen til døren igen. Og så lukkede den mig ligesom ind. Og så var det, som om jeg kom ud her. Det virker altså ikke altid. Men altså, nu starter skolen lige om lidt, og jeg tænker, at jeg tager lige en hel skoledag uden at filme det. Og så ser vi, om vi har nok diamanter derefter til at købe outfittet, som jeg så gerne vil have, og glæder mig så meget til at se på. Men hver gang der ikke er team, altså imellem hver team, hver gang jeg bliver færdig med en time før tid, så leder jeg efter diamanter. Hver gang det er morgenmad, som det er lige om lidt, og når det er frokost, så leder jeg også efter diamanter. Jeg bruger ikke diamanter på mad. Det er spild af diamanter, du får ikke noget ud af det. Jeg ved faktisk ikke, om man får XP af det, så du kommer højere op i level. Men det er jeg også ligeglad med. Fordi jeg vil bare have diamanter, okay? Så jeg klarer lige den her dag, og så ses vi derefter. Og så forhåbentlig har vi råd til, at jeg kan købe det flotte tøj. Sådan der. Jeg har afleveret alle mine lektier. Først var jeg i skole hele dagen. Så lavede alle mine lektier, og nu afleverede dem. Og så fik jeg lige et level up bonus. Og jeg har faktisk ikke kigget, om vi har nok penge. Jeg er lidt bekymret, men vi har nok. Vi har ikke nok til det hele, men vi har nok til de ting, jeg gerne vil have. Okay. Først og fremmest, det allerførste, jeg så herinde i spillet, som jeg gerne ville have, det var de her sko. Og jeg var sådan, i 50.000. Men nu køber vi dem. Men skal vi skrive en kode? Grøn. Vores kode er meget nem. Den er bare tryk godkendt. Okay, vi har købt den. Oh my god, nu har vi næsten ikke nogen penge. Okay, så køber vi den her. Ja, vi behøver ikke skrive nogen kode. Vi betaler bare, det er lige meget. Der er jeg dernede. Hvor fint. Mange tak, fordi du har købt. Bum, bum, bum. Og så skal vi have denne her. Og vi trykker grøn. Så har vi næsten fire tilbage. Det tror jeg ikke, vi kunne få noget for. De har kostet 12, 5. Okay, så vi har næsten råd til den her, som jeg ikke ved, hvor er henne. Nu er spørgsmålet bare, hvor finder jeg det? Finder jeg det herinde? Okay. Er vi klar?
Nu skal jeg finde en farve. Hvor fint! Okay, så jeg kan selv vælge præcis, hvilken farve jeg gerne vil have det i. Jeg tror egentlig godt, jeg kan lide tanken om at have det i hvid. Okay, lad os prøve at tage hvid. Og så skal vi prøve at se. Sko i hvid. Wow! Og der er toppen. Den tager vi også i hvid. Ej, og prøv at se, jeg har næsten allerede på grund af armene, på grund af den trøje, jeg har i forvejen. Ej. Prøv at se os. Woo. Prøv at se, hvor fine vi er. Okay, jeg har aldrig været på en server, der lagger så meget som den her. Det er helt vildt. Men wow, den er lidt kort, men jeg er glad for, at vi har trusser på indunder. Ej, hvor er det fint. Yay, det ser endelig ud, som jeg gerne vil. Jeg har bare brugt så lang tid på det her, venner. Det har bare været mit eneste mål. På en måde irriterer det mig lidt, at jeg har de her. Og så på en måde kan jeg faktisk meget godt lide det. Vi er kommet i level 37. Lad os lige prøve at se, om vi skal finde noget andet hår måske. Fordi det her det er jo mit eget hår, og jeg synes egentlig, det er mega pænt. Men lad os prøve at se. Der er jo andre. Okay, jeg kan jo bare ikke dreje og se, hvordan det er. Den her minder lidt om det, vi har. Ja, hvad betyder det her? Den ved jeg ikke, hvad betyder. Betyder det nye, eller betyder det bare noget andet? Den er faktisk ret pæn, den her. Den tror jeg, den tager vi på. Tada! Okay, vi er bare en helt ny pige. Pas på, folkens, her kommer jeg. Jeg er den nye Trendnik. Whoopty! Goddag! Hej med jer. Hvordan går det? Kan I lide mit outfit? Jeg kan godt lide mit outfit. Det har været totalt det hele værd, synes jeg. Jeg synes, det er så fedt det her. Prøv at se, hvor pæn jeg er blevet. Ej, jeg er sådan helt... Håret irriterer mig en lille smule, fordi det sådan går ind i kjolen. Men samtidig gør det mig ikke så meget. Wow. Du skal ikke kigge under mit skørt. Vi stikker lige af en gang. Men vi fik klaret vores mål, og... Skal vi prøve at stille op som dronning? Det kan vi godt. Så nu er vi her, og skal egentlig i princippet gøre os klar til ballet herud. Der var en, der pruttede på toilettet der. Og vil vi gerne have en formel præsentation, det vil vi gerne. Vi hedder Lady. Så tror jeg, vi skal snurre rundt og vise hele vores outfit. Spørgsmålet er, om vi skal finde noget andet hår. Okay, jeg har fundet den her. Jeg ved godt, den går ind i kjolen foran. Men jeg ser mig jo for det meste bagfra, så det ser jeg faktisk ikke så meget. Og noget, jeg ikke er så voldsomt vild ved kjolen, det er puffærmerne. Og dem ser man ikke så forfærdeligt meget i det her. Jeg synes lige, vi skal gå ind i animationer, og så når vi står stille... Så skal vi altså lige have en pæn en. Vi skal ikke gå sådan og bevæge os. Er der ikke en, der bare sådan er... Nu står vi bare sådan her-agtigt. Okay, prøv at se. Nu står vi mega pænt. Problemet er bare, når jeg bevæger mig, så hopper jeg rundt sådan. Okay, prøv at se, venner. Nu står vi helt vildt pænt. Sådan der. Vi går lidt underligt, men vi står pænt. Og det er det, der er vigtigt. Jeg tror lige, vi tager lidt jordbær og spiser lige den. Og så lige om lidt, så starter ballet. Så går det i gang. Okay, så den første, det er Lizzie, der kommer frem. Det er jo så Alex Lizzie. Ser ud som om hun er stok. Der var hun. Så kommer Ella is now cute. Og der er jeg. Ella, du stod i vejen. Ej, Ella, hun er min rival nu. Jeg kan godt sige, at mig... Wow, hvad var det for noget? Var det lige ormen eller sådan noget, hun lavede? Jeg kan godt sige, Ella... Hun er min fjende nu, fordi hun stod i vejen, da jeg blev præsenteret. Det synes jeg godt nok ikke helt var i orden. Hold nu op. Okay, nu skal vi simpelthen stemme på dem, vi synes, der skal være ballets dronning. Og prøv at se, her står vi. Oj, hvem vinder? Oh, jeg vandt! Venner, jeg vandt! Oh, tak. Se lige! Vi vandt! Nu har vi købt det sæt tøj, jeg gerne vil have. Vi har vundet ballets dronning. Og jeg kunne ikke være mere glad, end jeg er. Hvor mange penge har vi egentlig? Jeg tror, ja, vi er kun 500 fra faktisk at kunne købe sløjfen, tror jeg, det er. Jeg ved ikke, hvad sløjfen gør. Wow, vi snor sådan lidt rundt. Det gider jeg. Den flyvemetode kan jeg ikke lide. Men det er altså ikke meget, vi er fra for at kunne få sløjfen. Men jeg tænker, at det må blive en anden gang. Fordi nu har vi virkelig været i gang. Længe efterhånden. Jeg har filmet i 53 minutter. Så hvor lang videoen bliver, ved jeg på ingen måde.
Men det bliver det for dagens episode. Jeg håber virkelig, I kunne lide, hvad I så. Hvis I kunne, så husk mig gerne at smide videoen et like, fordi så bliver jeg mega glad. Husk også mig gerne at abonnere på min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det, og godt kunne tænke jer at se mine fremtidige videoer. Sluk klokken til, hvis du vil have en notifikation, hver gang jeg lægger en ny video op. Og så håber jeg, vi ses i min næste episode. Ha' det rigtig godt indtil da. Hej hej!